Hej og velkommen til Kaspers badekar i dag. Lad os se, hvad badekar det gemmer på. Latterens dag. Det betyder høje grin og skrål og det hele. Men jeg vil da lige fortælle lidt jokes. Hvad sagde konen, da den satte sig ind i taxaen? Kør. Ja. En nonne går forbi et værtshus en sen aften. Pludselig stormer en beruset mand ud og banker hende. Sønder og sammen, inden han går ind igen, væser han. Når du er ikke så sej i virkeligheden, var Batman. Yes, lige en mere. Lille Lise og hendes mor var ude at gå en tur ved togbanen. Pludselig ser hendes mor en 10-krone på skinnerne. Hun går ud på skinnerne for at samle mønten op. Og i samme øjeblik blev moren kørt over af et IC3-tog. Men lille Lise griner bare, for hun havde godt set, at det var en kapsel. Ja. Vi ville gerne have haft en gæst inden i dag, men han er desværre død. Nej, det er bare gas. Han kunne ikke komme.